Nå, Rasmus, det blev til en tredjeplads i dag. Det er ikke så tit, du prøver det på her på hjemmebane. Nej, det er 9 år siden. Jeg er blevet nummer 3 til DM. Så det er selvfølgelig ikke helt optimalt, men det, jeg synes, der trods alt er godt, det er, at mit niveau er egentlig ikke så meget ringere, end det har været tidligere. Det er de andre, der er gået meget fremad. Og det er jo fedt for dansk tri. Og det beviser bare, at jeg bliver nødt til at måske tage arbejdshandskerne på og gå hjem og lave endnu mere forarbejde for at kunne generobre tronen. Et par ord om både Martin Jensen, der bliver nummer 2, og Jens Toft, som måske lidt overraskende vinder i dag. Kan du fortælle lidt omkring de to? Jamen, altså Martin har jo vidst længe, at han er ved at have et niveau, hvor han ville gå hen og slå mig en dag. Og han laver en rigtig fornuftig præstation i dag. Altså en cykling, der er lidt hurtigere end mig, og et løb, som er stort set lige så hurtigt som mit. Det er især løbet, der er gået meget frem i forhold til sidste år. Jens Toft har også vist tidligere rigtig højt niveau i non-draft-stævner på korte distancer. Og han laver en formidabel helsepræstation i dag, både på svømning, cykling og løb. Og det er fortjent og rigtig godt for ham, at han vinder. Han satte sig stadigvæk frem imod OL. Der får han til nogle klø, og det er godt for ham at komme ud og få en succesoplevelse som det her. Og nu ved han i hvert fald, at han kan godt gøre sig gældende i non-draft-stævner på længere sigt.